Fuck, man. Eller Daniel! Hvem Daniel? Daniel. Aarhus. Vi var i Aarhus med Daniel. Nej, han er på arbejde, Daniel. Han sagde, han skulle være i Sønderjylland på arbejde i dag. Nå, det lignede ham. Bagfra. Åh. Hvor er de? Ja, hvor fanden er det henne? Men det giver mig fødselsgave. Jeg giver dig patter, ja. Nye patter. Jeg giver 9 patter til dig. Det er godt. Det er ikke. Jeg har skrevet til mig, at jeg er fuld. Jeg skrev rigtig for fanden. Styr. Er Glenn ikke også lidt... Er Glenn fuld nu, eller han er ikke fuld? Han er ikke fuld. Jeg synes, at han dansede voldsomt med mig. Han sådan... Så det gør det igen. Det er godt. Nu skal jeg fortælle dig, med, hvorfor det er godt at give drikkepenge. I starten af aftenen, så kommer du ind, og så giver du lidt gode drikkepenge. Og så bliver du valgt lidt hurtigere, når der kommer lidt flere mennesker og sådan noget. Hvis de kan huske dig. Det kan de, tror mig. Hvis man giver drikkepenge, så kan de huske dig. Du skal bare gøre det sådan 2-3 gange. Måske bare en 10 år hver gang, så de kan huske dig, hvad jeg siger. Så får du bare voldsomt betjening resten af tiden. De kan huske mig, hvis jeg ikke har aldrig givet drikkepenge. Jeg giver altid drikke. Men hvad sker der for Line, ikke? Hvis jeg er med hende i byen og betaler lidt meget, og så lægger jeg drikkepenge, så er Line bare sådan her. Nå, for lun, mand, dem tager jeg, mand. Det er sådan, jeg på hendes stemme. Så siger jeg altid til hende, hallo, kom til sammen. Jeg giver drikkepenge, sådan det er.